Hej til alle, og velkommen til den her uges Aktie med Friis. Vi er igen på makrofronten. Det her lille rally, vi har prøvet at stage, og om det skal fortsætte, jamen det bliver jo igen afgjort af makrotallene. Så jeg har taget på overvejet med til at tage os igennem tingene. Og et lortet tidspunkt, vi har fået valgt, Bo, det her med, at vi altid skal have det om fredagen før den her jobrapport. Ikke? Nu har vi kaldt det prinsetallet, ikke? Og CPI-tallet, der er kongetallet. Men faktum er vel, det er måske ved at overtage som kongetallet, fordi det er arbejdsmarkedet fedt har fokus på, så det kunne være, at vi bare skulle starte med, du ved, starte med det her jobtal. Altså, du ved, der er ingen tvivl om, at det bliver helt afgørende, ikke? Et blødt tal her, det vil fortsætte den her tanke om, at centralbanken, den skal til at brøge af, og det er det, som 20. aktiemarked lige nu. Men er der noget, der tyder på i nogle af de her forløbige tal, at den ikke bare bliver, ligesom vi har set de sidste par måneder, sådan rimelig varm, faktisk? Altså, jamen, man kan jo sige, at vi har faktisk fået en del tal i den her uge her, som måske viser det første lille knæk på mange af de tal, som vi følger omkring jobmarkedet. Man kan sige, det første, vi fik, det fik vi i fredags, da vi fik ISM-tallet, hvor at underkomponenten der for jobtallene viste en tilbagegang. Så har vi fået JOLTS ledige stillinger, som også viste en pæn tilbagegang, faktisk en rigtig, rigtig stor tilbagegang i forhold til de forrige måneder. Så der er ikke så mange ledige jobs længere, eller der er ikke så mange, der søger folk. Og så har vi fået jobless claims i går, som også viste en godt nok en lille stigning, men stadigvæk en stigning. Så vi har fået nogle indikationer af, at jobmarkedet det stille og roligt begynder at kunne mærke de her andre stigninger, som vi har fået. Og vi begynder at se en lille afmatning. Og det er jo det, vi har siddet og ventet på, fordi vi ved jo alle sammen, at inflationstallene de bøjer af på et eller andet tidspunkt. Så det fedt, de har hængt deres hat op på, det er ligesom at få knækket den styrke, som arbejdsmarkedet har, så man får hævet de lønforventninger ud, der er på arbejdsmarkedet. Og det har der jo været nogle små tegn på, og det er også derfor, markedet har reageret så voldsomt på de tal, der har været her i starten af ugen, fordi det har virkelig været det lyspunkt, man har siddet og håbet på meget, meget længe, der skulle komme. Og nu kom det endelig. Men er vi enige om, at det er små tal på? Altså, det er jo ikke noget, det er ikke noget, der indikerer, at jobtallet i dag skal være skidt, vel? Altså, du ved, nej, i selvom man er lidt stærkere, hvis man ikke kigger ned under underkomponenterne. Jolt, jamen altså, det er jo stadigvæk sådan accelererende arbejdsmarked, det er bare, det er bare knap så hurtigt accelererende, ja. Eller kan man ligesom sige, ikke? Og ISM, servicedelen, ikke? Altså, du ved, den tager jo over for produktionsdelen, ikke? Altså, du ved, i hvilken tid. Altså, man kan sige, jobtallene er jo en super tanker, ikke? Og det tager lang tid at forvente. Og det tidspunkt, man ligesom får det vendt for alvor, det er jo, når virksomhedernes forventninger, det er til, at det her, det er ikke midlertidigt, men det bliver langsigtet, og så skal de ud og skære i deres antal ansatte og den slags. Så det er først der, vi ligesom begynder at se tingene knække for alvor, og det har vi jo ikke rigtig været endnu. Der har været nogle enkelte indikationer af nogen, der har været ude at sige, at de skal til at tilpasse deres arbejdsstyrke, men det er også nogen inden for nogle af de erhverv, hvor der har været rigtig, rigtig stort run på, som følger af covid-19 og andre ting. Så det er nok lidt for tidligt at sige, at vi har set vending. Men det er da en indikation i den rigtige retning. Og det skal vi jo også se. Altså, vi er jo ikke i tvivl om, altså, lyt til selskaberne, du ved. Det er hårdt derude, ikke? Altså, du ved. Men det er, om det er nok til fedt, ikke? Altså, du ved. Nu prøver jeg også at teste en anden, du ved, tese, der ligesom fik det her rally her fra ugen start til ligesom at sige, okay, vi havde september, som var så frygteligt, det var et af dem. Men vi havde jo også lige et par centralbanker udenfor, som hævede 0,25, altså som om, hey, ting der er ved at knække derude, ikke? Altså du ved, hvis der er nogle centralbanker, der gør det her, gør de altså ved den amerikanske centralbank lytte til resten af verden? Altså du ved, det var vel også en af teserne, ikke? Altså, altså vi havde jo Bank of England, som ligesom lige pludselig tog en uvending i sidste uge på grund af det her finanspolitiske forslag, som heldigvis er delvis skudt ned, og så fik vi den australske centralbank på banen, hvor man havde forventet 0,5% i renteforhøjelse, så det blev så en kvart, og så har den polske centralbank også været ude og ryste lidt, men jeg tror ikke, at hverken England, Australien eller Polen påvirker fedt på nogen som helst måde. Jeg tror stadigvæk, at de går benhårdt efter at få inflationen banket ned og få gjort arbejdsmarkedet så mørt, at vi får ledighedsprocenten lidt opad igen, før de begynder at sige, at okay, nu kan vi måske godt tage en puster og lige se, hvordan nøgletallene de udvikler sig. Så jeg tror ikke, det her det ændrer noget som helst på, at kommer 75 punkter på næste måde.
Og så er det jo den tredje tese. Du ved, noget var ved at knække i UK. Credit Suisse, hvilket er jo de kraftigt afviser i dag, hvis jeg ved at faktisk gå ud og tilbagekøbe gæld. Og du ved, når man hørte på de kloge hoveder, ja, Credit Suisse er et sygt barn, men det er altså ikke så sygt et barn, at de er i gang med at lave et nyt Lehman Moment. Men det var der jo nogen, der synes, de skulle handle på i mandags, ikke? Det handlede det over i de danske banker, hvilket er helt idiotisk, ikke? Fordi de har en helt anden forretningsmodel nu, ikke? Du ved, selvfølgelig, hvis træerne begynder at vælte, så begynder alle at vælte, men du ved, så du ved, noget af knækket var vel den sidste del af tesen for ligesom det her rally i den her uge. Så noget begynder at knække, så bliver det det, der hedder finansiel stabilitet. Det er faktisk det er vigtigere end inflation versus økonomisk jobbekæmpelse, ikke? Altså du ved, økonomisk. Økonomien er okay at sende ned for at bekæmpe inflation, men det er finansiel stabilitet, ikke? Det er vel i sidste ende centralbankerne. Men jeg synes ikke, du ved, at jeg synes alle kloge hoveder, jeg lytter til, de siger, at der er sgu noget, der skal knække, før de bøjer af. Altså du ved, der er et eller andet derude, der skal knække, så er det forhåbentlig ikke så stort. Altså der, det er et sted, det knækker. Jeg har stadigvæk den tese, at de bliver nok bløde i knæene lidt før end i markederne, de tror lige for øjeblikket. Det tror jeg stadigvæk på. Også fordi, at der er en hel masse basiseffekter og sådan nogle ting, der kommer til at slå ind på energipriserne. Og man kan også se dollarstyrkelsen og den slags. Altså den amerikanske inflation er jo meget mere, han har sagt, i retning af at kunne falde, end den er i Europa, hvor vi har både valutaen imod og højere energipriser og højere gaspriser og den slags. Så hen imod jul, så tror jeg godt, vi begynder at se de første tegn fra Fed på, at man begynder måske ikke at snakke 75 længere, så er det måske en kvart eller en halv eller den slags. Men det er hen imod jul, så nu kommer mit store spørgsmål. Jeg har jo kaldt det her præmaturt, vi er gået i gang med den her rally her, vi startede i den her uge. Jeg forstår den udmærket. Det er det eneste, du kommer til at kan købe på. Det er market rally, og det er, når Fed vender rundt. Det er bare et spørgsmål om, hvor tit vi skal prøve at teste, hvornår det sker, ikke? Og jeg tror stadigvæk, det er præmaturt. Altså, du ved, jeg tror stadigvæk ikke, der er nok afbøjning i nogen tal til, at tesen den rigtig kan få hængt. Og vi må jo bare sige, Fed taler, der... Hvis, altså, ja, du har jo ikke lyttet på til det, for du siger, at de bøjer lidt af før, fordi det er i hvert fald ikke deres kommunikation, men lad os så tage diskussionen, at det må det heller aldrig blive, før det bliver, er vi enige, så du ved, hvor meget skal vi egentlig lytte til dem? Ja, altså, de snakker jo deres sag lige for øjeblikket alle sammen, og på et eller andet tidspunkt, der bliver der jo også lidt mere uenighed blandt dem om, hvorvidt man skal fortsætte med de 0,75, eller man skal sætte den ned til 50. Men det er jo sådan noget, der kommer til udtryk, når vi ser referatet, eller når vi hører preskonferencen efter Fed-møderne. Og det næste Fed-møde, det er jo først en gang i, hvad er det, omkring 1. 2. november, eller sådan noget, det kommer til at løbe af stablen. Så indtil da, der tror jeg ikke, vi får nogle signaler, der afviger fra det, som de er kommet ud med. Og det er så også det markedet jo faktisk. Det der er farligt ved det her rally, det var, at ugen startede med, at renterne faldt, dollaren svækkes, men det er faktisk tilbage igen på niveau, og forventningerne, det er 0,75 på den næste 50. december, og en enkelt, de sandsynligheder er meget op. Og så pause. Ikke noget pivot. Så det er derfor aktiemarkedet, men jeg siger bare, at de sidder på kant her. Altså, du ved, får vi en negativ jobrapport, altså får vi ingen jobskabelse eller et eller andet, så skal I se aktiemarkedet, der rallyer i dag. Jeg tror stadigvæk, det vil være præmaturt, men bare lad os slå fast, at alle er ude af markedet, så du ved, det første rigtige tegn, vi får for det her, der skal de ind i markedet igen. Jeg tror, det stadigvæk er præmaturt, altså jeg tror stadigvæk, aktiemarkedet, du ved, skal handle lidt billigere, du ved, eller du ved, vi skal lidt længere hen, før det her sker, men jeg er sådan set enig med dig, om jeg ligger lidt tidligere, end markedet tror, du ved, Bo, men er du enig i mig, at du har den tese, at det sker tidligere end markedet tror, og så burde man jo allerede begynde at købe aktier, men det er stadigvæk lidt for tidligt nu. Ja, godt. Det tror jeg, det er mig. Ja. Det kan jeg godt skrive under. Godt. Så var der jo OPEC i den her uge, og som altid, der lige ned under jeres skærm, der ligger der en boks, hvor I kan stille spørgsmål. Så det bare gør det løbende. OPEC, det var da... Hvis jeg ligesom skal tolke på det, ikke? Jamen, ikke en katastrofe. Jo, vores energipriser er begyndt igen, og det er amerikanernes følelse af inflation, er jo begyndt at stige igen. Mm. Men der, hvor jeg mest så det, det var jo, at det er også mod dem. Altså, det er jo en provokation af USA. Altså, han har snart replenished alle sine reserver på oliereserver for at få prisen ned, og så kommer de her og modvirker det der. Altså, du ved, Rusland bliver inviteret med ind. Altså, du ved, det er en våd klud. Det er også mod dem, som er det farlige i det her.
Fordi ja, olieprisen er steget, men den er jo ikke eksploderet på trods af et stort reserve cut. Nogle analyser viser jo så også, at du ved, det er faktisk en efterspørgsel, der allerede er faldet, fordi vi er på vej ind i en recession. To, så skal man jo huske på, at olieprisen er jo ikke nødvendigvis drevet af, hvor meget olie der er ude på mig. Det er drevet af, hvor meget reservekapacitet er der. Og vi har jo ingenting haft. Altså, du ved, man har ingenting haft, hvad nu det hedder, reservekapacitet. Man har skulle øge produktionen mere end det, man har skulle gøre nu. Og det har man ikke kunnet. Det vil sige, vi er enige om, at verden har ikke reservekapacitet. Og reservekapacitet, du ved, det er faktisk ret vigtigt for prisdannelsen i olie, ikke? Fordi det er jo det, der fjerner muligheden for, at den skal i $200, hvis vi lige pludselig står og mangler. Så du ved, bliver det her et kæmpe problem for tesen om, at inflationen er ved at bøje af, at OPEC har været ude at skære? Jeg tror det ikke. Hvad er din holdning på? Nej, men det tror jeg heller ikke, fordi nu siger de godt nok, at de skærer produktionen med 2 millioner tønder, men forventningerne, inden de kom med noget, det var et eller andet sted mellem 1 og 1,5. Og havde nær sagt, de producerede jo ikke så meget, som de et eller andet sted havde været ude at sige, eller som de ønskede at producere. Så de 2 millioner, det er nok mere en tilpasning til de der 1,5, som markedet de forventede i forvejen. Det er også derfor, at vi ikke ser nogle voldsomt store udsving. Men man kan også se det fra deres side af, altså olieprisen er faldet, var den oppe i over 140, da den var højst, og så var den nede omkring de der 80-85 stykker. Så den har jo sat sig rigtig, rigtig meget på kort tid. Så det er jo en naturlig reaktion fra deres side, at de går ud og siger, det her det går måske lidt for hurtigt. Vi vil altså også godt tjene lidt på den her ballade, der er rundt omkring i verden. Så et eller andet sted, så tror jeg ikke, at man skal tage det som yderligere en geopolitisk problematik, som kan gå hen og øge volatiliteten, så længe det ikke er mere end det her. Men det er da nervepirrende og giver anledning til nervøsitet, at Rusland bliver inviteret ind i det fine selskab igen, hvor de får indflydelse. Det kunne man da godt have håbet, at de ikke var blinde. Ja, og så Biden har vel stort set tilbragt mere tid i Saudi-Arabien, end han har gjort det derhjemme. Ej, det er en joke, men man får få dem til at øge produktionen, sådan han vil slet. Altså fordi, ej, kan vi jo sige, problemet er, at det amerikanerne føler for inflation, det er jo gas at the pump, altså ude ved benzinstanderen, og det har lige så meget at gøre med raffinaderikapacitet i USA, end det har noget med noget andet at gøre. Altså du ved nødvendigvis den der oliepris, men ja, det er en trussel kommet ind, altså du ved. Ja. Vi kunne jo håbe, at du ved, at olien skulle i 50 i en recession og ligesom være en buffer. Det ser ud som om, at de vil modvirke det, ikke? Altså du ved, så det er selvfølgelig er det et problem. Jeg tror ikke, det skyder tesen ned om at inflationen er ved at vende, men det er jo selvfølgelig noget af det, der også skabt, at vi lige stoppede op i vores pivot. Altså det her med fedt vender rundt, aktiemarkedet skal bare køre op derfra, er det det, vi tester lige nu, ikke? Min sidste punkt, når jeg har dig med, Bo, har vi simpelthen bare for travlt med alt muligt andet. Altså, nogen der har set de der italienske rentespænd. Altså, du ved, jeg ved godt, at vi lige skal høre fra den regering først dernede, men det virker ikke som ECB, de stepper ind lige nu. Altså, du ved, og rentespænd, det er altså ved at blive relativt voldsomt. Altså, du ved, eller det giver du mig måske ikke ret i. Altså, du ved, altså, vi kan sgu da ikke have en øjekrise oven i det her, vel? Altså, du ved, ECB har jo sagt, whatever it takes, vi skal nok holde de her rentespænd inde. Men de har jo ladt det her køre. De sender vel et klart signal til den nye italienske regering om, at de godtager ikke hvad som helst. Altså. Og det bliver de jo også nødt til. Altså, nu må den italienske regering komme ud med, hvad det er for en økonomisk politik, de vil føre. Og jeg tror da, at de skæler rigtig, rigtig meget til det, der skete i England. Altså, tak til englænderne for det. Fordi at italienerne, de kan da se, hvor galt det kan gå meget, meget hurtigt. Og sådan et rally som det, der var imod mod de engelske renter der, det tror jeg ikke, italienerne de kan stå alene med ret længe. Så ved jeg godt, ECB de siger, at de har lavet nogle nye mekanismer, som kan gå ind og sørge for, at spænden ikke kører ud af den slags. Men de kan da blive meget, meget hårdt angrebet, og det tror jeg også, italienerne har fundet ud af. Så jeg er meget spændt på at se, hvad der kommer ud af deres økonomiske politik, men det er lidt sådan en stilhed før storm. Det har du fuldstændig ret i. Ja, men de finansielle markeder kan jo normalt ikke tage mere end et eller to temaer ad gangen. Nej, altså, vi kan ikke bygge tre eller fire ovenpå, fordi så ved vi simpelthen ikke, hvor det ender henne. Vi er jo mænd. Vi kan ikke multitask. Det er primært mænd, der driver den her branche. Vi kan ikke multitask. Nej, men grunden til at tage den med, det er, den kan jo lynhurtigt komme på bekymringspunkten. Ikke? Det kan den. Det du siger, det er, at nu har vi sendt et signal til dem, og jeg er fuldstændig enig. Se på UK. Vi har ikke steppet ind endnu, så lad nu være med at gøre noget. Det gik jo godt i Grækenland, var, fordi de lyttede der bare.
dengang. Altså nu ved jeg godt, at jeg er tilbage i 11. Altså misforstå mig ikke. Altså du ved, hvis hendes meningsmålinger begynder at bøje af i Italien, fordi hun ikke gør noget, tror du så, at det bliver populisme frem for, at uha, så vi hvad der skete i UK, ikke? Altså du ved, så nej, ja, du ved, vi har nok af bekymringer derude, men jeg nævner bare, at du ved, at eurokrisen, 11 år, og hvad det ellers var, det kan vi måske at til bunken derude, og det er ikke kommet der endnu, selvom rentespændet er kørt ud, fordi vi afventer stadigvæk hendes. Og det er vel også det sidste punkt. Ja, men du kan også tage og lægge Nordkoreas nye missilaffyringer afsted. Altså, hvordan reagerede markederne på det sidste gang, de gjorde det? Væsentligt mere voldsomt, end det, vi har set den her gang, hvor folk har trukket på skuldrene. Altså. Jo, nej, men det er Rocket Man derovre. Det gider, ja, du ved, det gider vi ikke engang. Jeg tror ikke engang, Bloomberg skrev om det, vel? Altså, noget, der er større end hans problemer derovre, at han synes, han er blevet ikke hørt så lang tid. Ikke? Nej, men du har fuldstændig ret. Min pointe er bare, at du ved, at en øjekrise, det er altså ikke, hvad vi har råd til her i Europa med de problemer, vi har lige nu. Og hun skal opføre sig ordentligt, muligvis. Men det er jo populisme. Altså, hun er en populist. Så hvis hendes meningsmålinger begynder at bøje, opfører hun sig så ordentligt, ikke? Altså du ved, og træder ECB ikke ind, men lige, du siger, de skal lige lære det, du ved, de skal lære UK, fordi det har markederne jo fortalt os, ikke? Altså du ved, markederne har jo desværre fortalt os, at centralbanker vil ikke steppe ind, fordi at de har inflation som mål, stater kan ikke steppe ind, fordi UK har nu fået en warning omkring, at det bliver bare spist op, vi accepterer ikke længere gæld, når der ikke er centralbanker, der bare køber det op. Altså du ved, og det er jo derfor, at krisen her, den kan blive, du ved, det kan ende med en recession, det her, ikke? Altså du ved, og en dyb recession, fordi vi har jo fået videre markedet, stepper I ind, mens der er inflation som regeringer, så gør vi det bare dyrere, så meget dyrere for jer at låne, at det modsvares, fordi hjælpepakker, nej, som under corona, for hjælpepakker øger ikke væksten, det holder væksten, og du ved, hvis man skal långive sig mere, så skal man øge sin vækst. Altså, det er en af de her læringer, når nok advarsler. Og så må vi bare sige, at den her optur, vi har været i gang med, den er jo, hvad nu det hedder, altså, den er reel. Nu prøvede vi i sommeren, den kørte 17%. Hvorfor skulle jeg som daytrader og så videre ikke prøve at se, om jeg kan få 17% igen, før der er et eller andet, der bryder billedet igen? Fordi på et eller andet tidspunkt, så vender Fed jo rundt, om det er endelig næste år, så fik jeg jo ret i det måde, jeg prøvede at køre på. Men altså, den har ben at gå på, den var rimelig solid, det var de rigtige ting, der kørte, det var blandt andet nogle af de cykliske aktier, der kørte, det var blandt andet nogle af dem, som startede den her krise, altså chipsektoren, der startede med at køre op. Energi var selvfølgelig med til at løfte tingene, også energipriserne og estimaterne der, så den havde ben på, og det var derfor, kommer der en jobrapport i dag, som er rigtig, og det vil sige negativ. Jamen, så kan det godt fortsætte det her opsving, fordi vi er i gang med shorts, altså vi er i gang med at dække vores kortpositioner af ude i markedet. Der blev jo sat enormt mange korte positioner i, hvad nu det hedder, i september måned, hvor trenden den kun var nedad. Men faktum er jo bare, at så den har ben, den har substans, men problemet er, at ligesom i sommers, så den kan ikke køre videre, uden at de lige holder øje, altså du ved. Det, der skete i sommer, det var jo, at de første 10%, det var okay, renter faldt, US dollar svækket. Altså i løbet af en uge, der er renterne allerede begyndt at stige igen. Vi er fedt, sandsynligheden er op igen, dollaren er begyndt at styrkes igen. Ikke? Altså, du ved. Og det er jo den der store modvægt, hvor man godt kan rally ind over, men hvis det ikke følger med, altså vi er bagsædepassagerer, hvis de andre markeder ikke er med, så knækker det her rally, vi er i gang med alligevel på et eller andet tidspunkt. Og det er at være opmærksom på det her, men ikke det her med, hvis man vil daytrade, ved jobrapporten i dag, hvis den bliver årlig, så fortsætter det her. Altså slet ikke tvivl om det. Men hvis man vil daytrade og sidde og lege med på de her, er det en optur, eller er det måske, det var vendingen, ved fedt pivoter, prøve at køre med på den og få ret på den og være med for den første del af, så hold lige øje med renter og US dollar. Altså ved, hvis de ikke sænkes, falder eller svækkes, altså, så kommer der en modstand på et eller andet tidspunkt, når det er op, fordi det er det, man køber ind i, at Fed pivoter. Det er de to ting, man kan måle det på. Ja, jeg tror, det er præmaturt, men du ved, what do I know? Og vi har jo en Mr. Jeremy Siegel heroppe, der tror, at Fed bøjer af før en meget
jeg tror. Så kommer vi jo til en anden problem for det her. Fordi sommeren var rolig, der var ingen Fed-møder. Den startede sådan, at der var rigtig lang tid til en CPI-rapport. Eller også så var der en CPI-rapport. Der var sådan, den kunne læse, som fanden læser Bibelen i hvert fald, før vi fik den næste CPI-rapport. Problemet er bare med det her aktierally. Det møder en jobrapport nu her, det møder en CPI-rapport næste uge, men så møder det også en regnskabssæson. Altså, du ved. Og dit bud, jobrapporten har vi jo snakket om, bliver det ikke ligesom det samme som 250.000, som der er i konsensus? Det har jo været relativt stabilt. Der er ikke noget i tallene, der peger på, at det ikke er det, der sker. De store fyringer i service, eller du ved, i IT-sektoren bliver opsuget over i servicesektoren osv. Altså, det kan godt være, der skifter job. Du ved, det der kan blive spændende i dag, det er participation rate. Altså, hvis den bliver ved med at gå op, vi er leverandør for penge, vi kan ikke længere sidde. Det går jo, vi troede, vi var gået på pension, men nu er aktien 30%, vi må tilbage på aktiemarkedet. Ikke? Covid-19, det er noget fuck, ikke? Det var dejligt at sidde og arbejde hjemme, det siger den nye arbejdsgiver, jeg ikke må. Men jeg er desværre nødt til at gå på arbejde. Ikke? Er det ikke den, du følger allermest spændt? Altså, du ved, løninflationen skal nok bøje en lille smule af, men ingenting. Jobskabelsen skal nok være det der konsensus. Men hvis participation raten, du ved, den igen kan vise sådan et bump som sidste gang, så kunne der godt være lidt ekstra fuel til det her rally, ikke? Og så er det jo i realiteten et reelt rally. Giver du mig ret i det? Altså, så begynder vi jo at se, at der kommer noget rum i det her arbejdsmarked, og du ved, at Fed måske ikke skal så langt hen, at de virkelig har slået helt i stykker. Det kan sagtens være en hypotese, og den er bestemt ikke usandsynlig, fordi at, som du selv siger, folk har behov for en eller anden form for indkomst til at kompensere for de energiprisstigninger og de fødevarepriser, der har været. Og der har jo ikke, det er jo lang tid siden, vi har set nogle finanspolitiske pakker, som decideret har rettet sig mod forbrugeren. Så den der overopsparing, der var sidste år, fordi man fik en check indtil flere gange, jamen de penge er jo efterhånden ved at være brugt. Så det kan sagtens være det, vi skal kigge efter. Ja, det vil i hvert fald være en af de der underkomponenter, jeg tror, man kigger efter. Men du ved, for at markedet nok rigtigt skal køre, så skal vi bare se ingen jobskabelse. Altså noget, måske et lille negativt tal. Altså, 150.000, det tror jeg, så kører markedet en lille tur igen. Gør det ikke det? Ja, gør det det? Er det nok? Jamen, det er det nok. Det skal sgu bare ligge under. Altså, du ved, vi vil gerne op lige nu. Altså, du ved, men vi får bare ikke signalerne til det, men vi vil frygtelig gerne op herfra. Altså, du ved... Og så er der, CPI'en næste uge, den kommer jo også til at, altså alle indikatorer, de fremadrettede indikatorer, de peger rimelig nedad, men ikke de store tunge, du ved, de der langsomme, der giver du mig ret, der bør heller ikke være noget, der henter til at... Altså man kan sige meget af det, som er 25% af CPI, som udgøres af huslejer, som er meget renterelateret, og så længe renterne de er på vej op af, at de ligger der, hvor de gør, jamen, så får vi jo ikke noget relief for dem. Så det er jo sådan en meget steady komponent deri, som gør, at det er en sej ind og knæk. Det var det, der tog os med bukserne nede sidste gang. Ikke? Ja. At det er sejt at knække. Altså alt for sejt at knække. Ja. Ja, altså, du ved, og det tror jeg også. Og så kommer regnskabssæsonen, og hvis vi ligesom skal tage den, så du ved, den her uge har jo budt på Helen of Troy. Det var første gang, jeg hørte den, men de laver Brown, så ved de... Hvis du går ud på dit badeværelse, eller man er gift, så har konen sikkert noget af deres. Det er jo en forbrugeraktie, hvor de faktisk kom ud og skuffede og nedjusterede, og aktien steg ganske voldsomt på det. Altså først så sætte 11% ned, men endelig positivt på dagen. Det er jo det første ting, vi vil se i en rejse, altså optakt til en rejsesæson. Du skuffer, men investorerne er ligeglade. Altså du ved. Så den tænkte jeg, den skulle jeg have med som en mystery chart i den her uge. Så nåede vi desværre at få AMD, Levi's, Samsung i går, som... Skuffende, nedjuster, og aktierne får tæsk. Altså du ved, forbrugerrettede aktier ind i den her regnskabssæson, de står til tæsk. Altså du ved, US dollar relaterede aktier står til tæsk, altså i USA. Og så skal vi ikke huske på, at du ved, at når de forbrugerrettede, og så kan det godt være, at der er nogen, du ved, der sådan humper sig lidt igennem den her regnskabssæson inden for nogle af de andre sektorer, som ikke er så forbrugerrettede, men forbrugerne er jo 70%, det er jo lageropbygningerne. Lige pludselig begynder det også at gå ud i industriaktierne. Ikke? Så ved, hvis du tager indikationerne for den her regnskabssæson, så er det jo den her, der skal starte den her store estimatjustering. Ikke? Altså du ved, det er der nogen, der siger, det gør den ikke, fordi den bliver nogenlunde. Jeg ser bare ikke tegn på det endnu. Jeg ser, at de selskaber, du ved, der skuffer,
De får store stryg, og dem, der ikke opjusterer nok, når det nu lå i forventningerne, får også stryg. Altså, du ved, det er en regnskabssæson, bliver en udfordring for det her aktiemarked, tror jeg stadigvæk. Det bliver ikke en katastrofe, og vi er ved at være nogenlunde guidet ind på det med vores aktiepriser og så videre. Stadigvæk, den bliver tung at komme igennem, hvis vi tager den her uges indikationer, ikke? Og chipsektoren er jo ligesom den her kanariefugl i minen, ikke? Det blev noget af det allermest cykliske, ikke? Og Samsung og AMD, det var altså ikke positive toner fra den sektor sådan på de rent cykliske aktier. Yes. Og hvis vi ligesom skal se, hvad giver det mig stadigvæk? Jamen, det giver jo mig det her, at du ved, at jeg jo sagde, omkring 3400 kan man godt købe. Estimater skal en 10-15% ned. Vi skal have en risikopræmie i forhold til en rente omkring 380, som ligger lige nu. Jeg tror ikke, den bliver meget høj. Jeg tror ikke, vi skal lægge højere ind. Så mangler vi stadigvæk noget. Du ved, vi var lige nede og touchede 3600. Jeg begyndte også at købe en lille bitte smule op for mine kontanter, men jeg havde en dag til det, ikke? Så tog vi relæet her, ikke? Det er stadigvæk der, hvor jeg mener, man bør gøre de her ting. Hvor man bør tage mod til sig og kigge igennem togen. Er der andre scenarier, der ligger længere ned? Ja, det er der, men jeg synes egentlig ikke, de er så sandsynlige, de her stærke, altså en dyb recession, et deflationarisk, eller du ved, et stagflatorisk scenarie, du ved, at vi skal igennem en lang periode med omstilling, på grund af, at du ved, at vi nu har ændret vores pengepolitik efter et årti, at det tager bare længere tid at komme igennem. Så det er stadigvæk det der. Og grunden til, at man måske skal købe lidt før, at man har lyst til det, den kommer jo her. Det her, det er afkastende, når man køber ind efter et bæremarked, ikke? Igennem historien, ikke? Der er nogle ret pæne afkast, liggende efter, ikke? Det er det, jeg siger, når folk de er ved at kaste op og gider at snakke aktier med, så tager lige 100-årsgrafen frem af S&P 500. Ikke? Altså, nu snakker jeg meget amerikanske aktier, men danske aktier er jo nøjagtigt det samme. Du kan også se den her uge, vi tracker dem. Ikke? Så lad os bare sige det. Men det her, det er afkastende efter et bæremarked. Der var selvfølgelig nogle ganske, ganske, ganske voldsomme efter, du ved, efter finanskrisen, og der var jo også danske voldsomme efter covid-19-krisen, og der var jo sådan set også ganske voldsomme efter dot-com-boblen, ikke, på trods af. Det tog bare lidt længere tid, der skulle vi have punkteret 100 års cykel, altså PE-boblen, ikke, der var 100% 100 gange på amerikanske aktier, der var afkastet lidt mindre, før vi gik ind i den næste. Ikke? Men det er altså en reminder om, at man en gang imellem bliver nødt til at købe lidt på den lange bane, ikke? Altså før man kan, fordi der ligger gode afkast derude. Det næste synes jeg næsten er mere interessant, fordi jeg tror, jeg hører mange, der siger, nu skal økonomierne ned i gear. Nu skal vi ind i en recession. Nu skal jobmarkedet til at forværres. Centralbankerne skal stadigvæk, du ved, sørge for det her. Selv i det tilfælde, så ser vi her de sidste cykler. Hvornår vender det? Det er den sorte streg, og de grå markerede felter, det er recessioner siden 1960. Og som I kan se, vi skal ikke ud af en recession. Det er i starten, midten af en recession, og jeg tror, den kommer før end senere. Du er lidt mere optimistisk, men jeg tror, den kommer før end senere. Og det betyder tidsmæssigt, selvom vi godt kunne synes, at aktier skulle være billigere målt ud for renter og hvad deres indtjening er i selskaberne, så er vi altså sandsynligvis kommet noget tættere på det her, hvor det altid vender, nemlig midten eller en recession. Jeg ved godt, der er outliers, men det er det her. En anden ting, det er den grønne, der er rigtig interessant at følge. Den grønne, eller også er det lilla. Den ene er aktier, den anden er arbejdsløshedsstatistikken. I vil se, i mange, mange, mange tilfælde, der kan arbejdsløshedsstatistikken sagtens være på vej opad, samtidig med aktiemarkedet vender og begynder at køre op. Altså arbejdsløshedsprocenten stiger. Der er mange, der siger, det kan vi simpelthen ikke. Altså, arbejdsløsheden skal stige, det er fedt vel. Vi kan ikke købe aktier nu. Det er løgn. Altså, de fleste af tilfældene, så vender vi midt i recessionen. Det er der, hvor den rigtige jobvækst, nu begynder det at blive hårdt, kommer masse fyringer, og det er faktisk der, arbejdsmarkedet vender, ikke? Eller du ved, aktiemarkedet vender. Så det er altså lige sådan nogle lidt langsigtede reminder omkring, hvorfor at vi måske nogle gange skal købe lidt før, vi synes, det er komfortabelt. Før det er rigtig priset. Før matematikken siger, at det skal sgu være så billigt. Altså der er vi bare nødt til at begynde at dollar average ind, hvis vi har nogle kontanter. Så lige sådan en lille, du ved, lige nogle små reminder til folk om, at det er ikke, aktier er ikke helt så simpelt. Det er desværre ikke matematik. Lad os gå til nogle spørgsmål. For
Forbrugerne betyder meget, men erhvervsinvestering vil sikre en blød landing. Det skal investere en masse i grøn omstilling, insourcing, logistik. Men du ved, forbrugerne er stadigvæk... Ja, jeg giver vores spørger her fuldstændig ret. Problemet er lidt, at forbrugerne stadigvæk 70% af økonomien. Og jeg er fuldstændig enig om, at to ting, to lange, der gør, at når vi vender, så vender vi. Vores energiomstilling og vores insourcing på grund af os mod dem, ikke, som OPEC jo lige viste i den her uge, det bliver en os mod dem verden. Vi skal have produktion meget, meget tættere på. Så jeg er fuldstændig enig om, at det vender. Ja, men jeg tror ikke, at investeringslysten i virksomhederne eller vores grønne energiomstilling, altså du kan se, det går bare langsomt, og det tror jeg simpelthen ikke kan opbære det. Men spørgeren her har fuldstændig ret i, det bliver temaet for 2020'erne, og det, der kommer til at skabe væksten, og derfor jeg ikke tror på en langvarig nedtur, du ved, som nogle af de der fuldstændig Dr. Doom, der kommer ud af deres huler nu og påstår, at aktier skal videre 40-50% videre ned, og du ved, omkring 20-30 stykker, så vender det rundt, ikke? Altså, du ved, det er sjældent, det sådan er. Hvad siger du, Bo? Jo, men det, altså traditionelt har bygge- og anlægssektoren jo, og investeringssektoren været det, som har skabt de her meget større udsving rent konjunkturmæssigt. Men lige præcis i den her situation, hvor der skal laves alle de her investeringer i grøn omstilling og infrastruktur og den slags, jamen der bliver der jo taget rigtig meget fra bygge- og anlægssektoren, som bliver flyttet derover på grund af de højere renter. Så man får bare flyttet, man får flyttet noget arbejdskraft fra et område til et andet område. Og som vedkommende skriver også, jamen så er det jo en stabilisering af økonomien, at man har de her infrastrukturprojekter. Så det er jo positivt, ja, at man har dem, helt sikkert. Ja, og vi er fuldstændig enige om, det er bare mere det der billede om, at det kan redde du ved, den forbrugsdrevne del, som skal sende os i en recession på grund af presset på forbrugeren, på grund af inflationen. Ikke? Men vi er fuldstændig enige om, at det er her, du skal være investeret over de næste 10 år. Det er også her, den væksten, når forbrugeren han kommer til luft igen, Fed holder op, virksomhederne får appetit igen, så er det her investeringerne kommer til at være, og det vil være det, der trækker, du kan sige, væksten igennem det 20. eller det hedder ikke det 20. århundrede, 20'erne. Så det er vi fuldstændig enige i. Jeg tror bare ikke, det er ikke nok lige nu. Og en af tendenserne til, at det ikke er nok, det er, at mange af noget af det her, det er virksomhederne, der skal ud og insource, men de kommer jo til at blive presset på deres margin nu, ikke? Så du ved, det der med at sige, jeg sidder oppe på bestyrelsesniveau, det der med Kina, det dur sgu ikke mere. Nej. Men offer du 2% af din margin, du har lige tabt 2% på prispers for din råvarer input. Kan vi vente lidt? Altså, det er jo det, der vender nu for virksomheden. Det er jo, at indtil nu, der har det været en ren drøm at overføre priserne. Det bliver det ikke mere. Og derfor kommer de under marginpres. Og derfor vil der lige være lidt tilbageholdt med. Den anden, det er infrastruktur og den grønne omstilling. Ja, og vi skal i gang. Der er jo ikke nogen vej udenom. Men det bliver jo noget, vi skal hive andre steder for økonomien af. Det har England lige fortalt os. Politikerne må ikke lave de her investeringer i alt for stort omfang via gældsfinansiering. Altså, du ved, fordi markedet derude, når centralbankerne ikke står klar til at købe de statsobligationer, kan ikke fundes. Nå! Da Venstre annoncerer i dag, at der vil sælge en stor del af statens andel i Ørsted, hvordan vil det påvirke aktien? Hvem kunne være køber, og hvordan bør man som aktionær forholde sig uden at være politisk? Synes I så, det lyder som en god idé? Jeg har ikke lige hørt, men jeg har også set i møder hele dagen. Har du læst om den, Bo? Jeg så bare lige en overskrift om, at man vil sælge den der andel i Ørsted, og så bruge den til grønne investeringer i virksomheder, hvor man laver til et skattefradrag på over 100%. Så hvad vil det påvirke aktien? Jamen, det er jo en stor sum, den danske stat vil smide ud, og det er desværre nok ikke det hele, de sælger. Det vil sige, så er der ikke den der, altså vi fjerner ikke nogen rabat ved, at du ved, staten nok har nogle andre interesser end en anden aktionær. Så rent likviditetsmæssigt kan det jo påvirke aktien, hvis det kommer til at ske, eller bare rygterne omkring det her, det kunne gå igennem, hvis Venstre vælger valget, ikke, og får statsministerpost. Hvad bør man som aktionær forholde sig til det? Jamen, er man langsigtet investor, så er det jo lidt ligegyldigt. Det er jo den der, det man mister, det er jo den der med, at der ikke er lige nogen køber derude, fordi der er nogen, der har købt en stor post. Den langsigtede værdiskabelse bliver vel større uden staten som ejer. Vil jeg skyde på. Altså, det går man sags for dem, der kom ind. Jeg ved godt, at historiefortællingen var jo også, at Ørsted var klar. Politikerne kunne bare ikke lige finansiere det. De kunne ikke få den røde del af den med, så du ved, de var nødt til at have nogle eksterne ind og gøre det, og egentlig så lå det allerede i kortene, at Ørsted skulle eksplodere der. Men altså, jeg tror, at eksterne aktionærer, det, i forhold til staten, som ikke kan have, du ved, et
politisk billede med at gøre nogle ting vil være godt. Jeg synes, det lyder som en god idé. Ja, det synes jeg vel egentlig. Fordi at vi er lidt vendt tilbage til UK-eksemplet. Vi skal have finansieret den her grønne omstilling. Vi skal have finansieret vores energieffektivisering. Det lader ikke til, at det kan ske. Vi er bare, altså du ved, før coronaen, altså under coronaen og renter var nul, der sagde Holland jo, jamen de lånte 100 milliarder euro til grøn omstilling, altså i markedet. Det var jo den bedste idé. Det er jo en finansiering, der skaber noget vækst og noget i fremtiden. Ikke? Altså du ved, den går bare ikke mere. Så det kunne godt være, at det var en god idé, hvis vi skal have finansieret noget af det her. Jeg har ikke en holdning om til, at man bør eje sin energiinfrastruktur. Jeg ved godt, at den her nuværende krise tilsiger, at det må man ikke. Det er sådan set ikke enig i. Altså du ved, nu er jeg selv inviteret i CES, det amerikanske, eller det tjekkiske atomselskab, ikke? Og nu sidder politikerne og overvejer, om jeg kun skal have forsyningsdelen af det, så skal de selv beholde atomdelen. Altså du ved, hver gang der er stater indblandet i sådan nogle ting her, så er det også et problem for dig som aktionær. Men kommer det til at ske? No way in hell. Hvad siger du, Bo? Det er jo et forslag, som så mange andre. Jeg tror ikke, det bliver vedtaget. Men jeg kan godt lide ideen. Jeg kan godt lide ideen om at give et incitament til yderligere investeringer inden for den grønne sektor. Det synes jeg er helt fint. Og jeg synes, det er fint, at Venstre kommer med et forslag. Ja. Når det er det penge, vi skal bruges til, så sidder jeg og nikker. Ja. Så er der et spørgsmål omkring DS Norden, opjusteret for femte gang. Kursen steg, men aktien ligger stadigvæk underdrejet. Jeg synes spørgeren her, så nej, er det nok nej, spørg til side. Hvilke kurstrækker venter vi på? Venter vi bare på inflationstallene og recessionsfrygten aftager eller overstået? Og så siger jeg, og den burde vi lægge over 400 af spørgsmålet også her. Kursniveauer, det er altid svært at svare på. Du ved, jeg kan give mange forskellige scenarier på kursen, alt efter hvor meget jeg skal gange nav, altså indre værdi med en eller anden faktor i forhold til, hvad er forventningerne til fragtraterne. Jeg har svært ved lige at spotte en kurstrigger derude, der skal være mere positiv, end den er nu. Altså du ved, det er det her med de længere sejlafstande, den her store sejtræk med, at der er ikke noget kapacitet, der bliver bygget her, og de længere afstande forbliver så længe Rusland. Og hvis vi har fået en trigger, så er det jo EU-banner russisk olie, fordi så skal vi til at have transporteret tingene længere rundt. Så den trigger har egentlig været ud. Den negative trigger for aktien, tror jeg jo så heller ikke noget som helst på. Det er jo en eller anden, du ved, Putin vælger at tage på ferie på sin jagt for altid, eller et eller andet, ikke? Altså du ved, og det der. Men ellers så ligger de jo de her sejtrækkende tendenser, ikke? Og så har du ret. Det, som markedet lige skal spotte, det er, hvad betyder recessionen egentlig for efterspørgsel? Altså, du ved, at bliver det en dyb recession, ikke, så kan det godt være, at sejlafstanden er blevet længere, men vores produkt efterspørgsel efter alle de her produkttank, diesel osv., det kommer jo også til at falde. Men strukturelt kommer det jo slet ikke til at falde, som i den gamle recession. Men det er jo det samme, det har vi allerede priset ind. Det samme, der ligger en eller anden præmie på olieprisen, at du ved, en recession burde den koste 30, skal den så koste 70, og så OPEC kan gøre det her. Og en anden negativ kurstrækker, som jeg kan tænke mig, det er jo som sagt, vi skærer i olieproduktionen. Det vil sige, at vores generelle efterspørgsel, der skal sejles rundt, men nu er det jo primært produkttanker osv. Så du ved, jeg synes, de negative kurstrækker har vi haft ude. Jeg kan ikke finde nogen positive, fordi det er den lange seje træk, hvad aktien skal koste. Jeg ved det ikke. Bliver de ved med at opjustere, det tror jeg, at principielt der er en mulighed for, altså du ved, under de nuværende forhold. Og så er den store negative, det er det, at vi skal have afklaret, at recessionen ikke ødelægger det her billede fuldstændig, som vi alle sammen går og tror på. Og det er det, der skal fare aktien videre. Hvad den skal koste, jeg har mange scenarier, jeg kommer ikke med dem her, alt efter hvor meget jeg skal gange en faktor på indre værdi af deres flåde. Det er som regel, som man gør det. Du ved, når der er mangel på kapacitet derude, så stiger faktoren fra tidligere lagt på 0,8 helt op til 1,2. Og gør du det, så 400 ligger der i hvert fald derimellem, kan jeg godt afsløre. Så er der Mærsk. Flere partier har snakket om valgkampen at beskatte flere firmaer, der tjener mange penge lige så over. Ørsted og Mærsk nævnt specifikt. Nogle har nævnt, at beskatningen kunne hæves i lejet fra 4-6%. Hvordan vil det påvirke Mærsk-aktien, hvis en ekstra beskatning er indført? Eller den vil først kunne gælde for over 2023, eller tro i 2022, at regnskabet kan blive omfattet? For enten det betyder en stor overgang i årets udbytte, eller de kommende. Kalder det eventuelt på mærskvillingsbetere opkøber, der vender op med mindre overskud, det de køber skat. Fornemmer I, at øget beskatning også kunne ramme DS Norden, som tjener mange pels, voldsomt penge. Altså hvis vi tager Mærsk, altså du ved, skatter kan godt indføres med tilbagevirkende kraft, men jeg tror,
at du ved, at det er jo dem, der har tjent ekstraordinært mange penge på, på krisen, men jeg ved ikke, om Mærsk kan sige, så har gjort det på energikrisen, og det skal jo komme fra EU-holdet. Der kommer ikke noget fra dansk hold af, det kan vi jo ikke med tonnageskat. Altså, du ved, der er jo reelt ingen indtjening. Mærsk betaler jo ikke meget skat, fordi at man ligger i udlandet osv. Vil det påvirke årets udbytte? Ja, fordi Mærsk sprøjter jo alle de penge ud, som de tjener, nu får de en højere skat, hvilket jeg kan ikke lige helt se, du ved, medmindre vi får en ren rød regering, at det kan lade sig gøre på en eller anden måde, fordi de skal beskatte et eller andet, fordi du ved, de ved godt, beskatter de, du ved, så ja, jamen det, de der særskatter, og det kan jo ske, og det kan ske med tilbagevirkende kraft, sådan er det jo med politik, altså hvor meget jeg vægter det her. Om de så vil øge deres investeringer? Nej, fordi investeringer trækker jo ikke som sådan fra i det skattemæssige overskud. Det er jo en anlægsinvestering, som man ikke kan nå at bruge. Så skal man jo købe noget meget, meget skidt, som har en meget stort underskud, man ret hurtigt kan vende rundt. Så den vej igennem har jeg det ikke. Men vil der være en tendens til øget beskatter på selskaber i fremtiden? Ja, og så må vi ligesom se, hvad der sker med EU-forslaget her omkring de her, der har haft ekstraordinære profiter, hvordan det her forslag gør. Er det priset ind? Nej, det kan vi jo ikke i aktien, og det vil selvfølgelig koste på udbyttesiden, men der ligger selvfølgelig et eller andet å over europæiske aktier også, du ved, inden for de her, der har haft rigtig, rigtig høje overskud. Altså det, på en eller anden måde er det priset ind, fordi der ligger en eller anden frygt for, at alle kan blive indbefattet. Om det er snoren bliver indbefattet, kunne den vel godt, den har vel haft en ekstraordinær profit. Jeg har ingen idé om, hvordan de kommer til at måle det her. Er det de sidste 10 års overskud periodiseret, du ved, sådan at man er cyklisk periodiseret, jeg synes, det de tjente i 2022, så ligesom sige en faktor på den. Altså, du ved, der er ikke rigtig været noget ude om, hvordan de har tænkt sig at gøre det her. Altså, du ved, hvis jeg så Dan Jørgen, så sagde han, at de skulle nok dele penge ud, og det skulle ske på EU-niveau. Men der, ja, altså, der har jo ingenting været ude. Så ja, det er for tidligt til, at der er nogle analytikere, der kan lægge det her på selskaberne. Men er der en risiko for de der højt tjenende selskaber i år på en eller anden måde? Jeg ved ikke, om du har set nogle af de der EU-forslag. Nej, det er stadigvæk meget ukonkret med, hvordan man vil gøre det. Altså, ja. Og hvordan pengene skal deles tilbage igen og sådan noget der. Det fremgår ikke rigtig nogen steder, så vidt jeg kan se. Og jeg synes, det eneste, jeg kunne tolke ud af, at de fleste af pengene skal hentes i energisektoren. Jamen, det er jo energirelateret. Det er jo ikke transportrelateret, det de snakker om. Nej, men man snakker jo altså om ekstraordinære profiter, skal beskattes. Men ja. Det er primært, jeg tror, at risikoen er større over i energiaktien og Ørsted. Ja, man kan sige, transportrater og fragtrater og sådan noget, det har jo været meget covid-19-relateret også, ikke? Så ja, det ved jeg ikke, om man skal beskatte også for at betale de vaccinationer, der er givet rundt omkring, eller hvad? Nej, det er jo bare mere ekstraordinære profiter skal beskattes. Altså sådan ligger det jo, men jeg har heller ikke læst andet, at det primært er inden for energisektoren. Altså du ved, man prøver at lave, for det der kan man lave nogle beregningsmekanismer, der måske er mere, du ved, sådan meget specifikke, end bare at sige, du har tjent mere, end du har gjort de sidste par år. Nu ekstra beskatter vi, der bredt ud over industrien. Så jeg vil ikke være så bange på de her aktier. Det er primært Ørsted, ikke, hvor Ørsted er jo lidt i en bekymringsbølge lige nu, ikke egenkapitalen væk på grund af mark-to-mark, ingen problemer. Det er jo bare et spørgsmål om, at den kommer tilbage, du ved, når deres optioner og så videre udløber, men det er jo selvfølgelig aldrig smukt at se, hvad sker der, hvis de ligger lidt forkert, hvad sker der med resultaterne, og igen, de penge kommer igen, men du ved, der er noget usikkerhed omkring den aktie, og det, jeg tror, der er noget usikkerhed omkring den her beskatning også, så det er nok Ørsted-aktien, jeg er mest bekymret for. Så er der et sidste spørgsmål. I det store billede har vi jo set toppen af panikken, når aktiemarkedet nu leder efter bunden. Når markedet er mere vidste om rentestigningen i forløb, så kan vi vel stille og roligt igen måske kravle op igen i december. Ja, det er ikke et dårligt bud. Jeg tror, vi har set det værste af panikken. Altså, du ved, fordi at dollaren kan sagtens styrkes mere. Fed kan sagtens blive mere aggressiv. Men, du ved, altså, så er der noget, der knækker derude, ikke? Altså, du ved, så vi har jo set det værste af aggressiviteten, og de volatilitet, det skaber på rentedelen og på valutadelen. Så har vi lige de her selskabsregnskaber, vi skal igennem, ikke? Men der er jo også priset en del ind af de estimater, de skal ned. Og det er som regel noget mere stille og roligt, fordi det, når du piller ved multiplen, altså det der med, hvad skal vi betale for en indtjeningskrone, det er det, der virkelig kan komprimere sig selv, ikke? Når nervøsiteten er derude. Det har vi gjort. Det her med estimaterne er mindre, så det kan ske lidt mere stille og roligt. Så ja, jeg tror, vi har nået panikken. Og december er et godt bud. Sidst på året er et rigtig, rigtig godt bud. Jeg tror, vi er i recession i Q4 i USA,
og dermed så står vi i de grå markerede felter, og det betyder, at det er der tingene skal vende. Det er ikke nemt, når man kigger på økonomien derude, men det er der, at tingene kan vende. Så det er ikke noget, dårligt bud. Ja, den værste panik er i min optik ude. Hvad siger du, Bo? Jamen, jeg er helt enig. Og jeg tror også på, at vi, som vi også snakkede om sidste fredag, det er, at markedet ligger højere, når vi når til ultimo, end det gjorde i sidste uge. Jamen, det var jo også det, jeg sagde ja til på Danske Aktier i december, så, så det fastholder vi stadigvæk. Fint. Der er lige et sidste. Der er en, der spørger, hvordan man kan melde sig til vores markedsoverblik. Det kan man inde på vores hjemmeside. Jeg tror faktisk, der popper en op, sådan en markedsoverbliks tilmelding derinde. Og den udkommer som sagt senere i dag, Bo. Men vi har sagt mange af de ting, vi gerne vil her. Så må alle have en fortsat god weekend, også til dig, Bo. Lige måde.